Hej alle sammen. I dag vil jeg bare fortælle en ting. Jeg vil starte på noget, der hedder en dagbog. Så fortæller jeg sådan lidt, hvad der skete i løbet af dagen. Måske nogle pinlige ting, måske nogle sjove ting, måske nogle hemmelige ting. Det er sådan det er værd. Og det har jeg tænkt mig at gøre. Og det regner med, at den bare kommer til at hedde dagens dagbog 1, 2, 3, 4, eller måske den 18.9. eller hvad fuck ever, ikke også? Det er sådan lidt meget men det er sådan lidt, hvad der kommer til at ske her på min YouTube-kanal til. Så der vil komme nogle dagbøger. Jeg vil stadig lægge nogle videoer op med make-up tips og sådan lidt selv lave nogle, hvor det er min yndlingssang og sådan noget. Det kan jeg så ikke finde ud af helt endnu, så det skal ikke have min til hjælp med, som jeg faktisk snakker med på Skype lige nu. Men i hvert fald, så skal jeg have lidt hjælp til det. Og bagefter jeg har lagt det op, så regner jeg med, at jeg vil lægge nogle videoer op, hvor jeg er ude på min pony, så I kan se, hvor dum den er, hvor åndssvag den er, og hvor irriterende den er faktisk, og hvor sød den er nogle gange. Og det kan I jo bare lægge jeres mening ud på, og måske også en YouTube-video med min hund. Jeg er lidt i tvivl. Men der vil i hvert fald komme mange YouTube-videoer op her på min kanal i løbet af lang tid. Og det kan være om et år, halvt år, så interesserer jeg mig slet ikke for det her mere. Men i hvert fald så vil jeg blive rigtig glad, fordi den 2. januar, der er jeg helt sikker på, at jeg lægger en YouTube-video op. Fordi der har jeg nemlig fødselsdag. Jeg bliver rigtig glad, hvis I står tillykke ned i chatten den 2. januar. Eller et eller andet. Jeg har jo ikke særlig lang tid til. Men jeg håber virkelig på, at I vil et eller andet. Whatever I vil. Det er sådan lidt whatever. Nå, men i hvert fald, jeg vil jo lidt bloggen op og sådan noget. Det er ikke sikkert, at jeg lægger en blog op hver dag, men nogle gange. Men, cheese!